Hej, og velkommen til min video. Hej og velkommen til den her lille fine video, hvor jeg, eller en lille update video måske. Ja, det er nok mere. Eller redigeringsvideo også. Jeg skal lige åbne for Sony Vegas. Sådan det tror jeg. Ja, nu kommer den og siger bla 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 bla. Så åbner vi den alligevel. Yep. Sådan der, så virker det godt nok. Nå, men jeg vil bare sige tusind tak, fordi jeg fik 100 subs. Det har jeg ikke fået udtryk på nogen måde endnu. Men I skal vide, at jeg synes det er fantastisk. Og det er pisserart, at I gider sidde og bruge jeres tid på at se mine videoer. Jeg er rigtig glad for det. Jeg har en fjesbog, som jeg kalder det. Nu kan jeg også lige se min private Facebook. Nå, det går nok. Jeg overlever. Men hvis I ikke har været derinde og liket, så synes jeg I burde gøre det. Og så har vi en Steam-gruppe, der hedder Code Ownage, mig og Arne. Der er så 33 medlemmer lige nu, det er faktisk awesome. Den kan jeg også gå ind og like. Det var den jeg snakkede om i min sidste video, hvis I så det. Craft, nice. Så I burde helt klart gå derind og synes godt om, så kan I få lov til at spille sammen med os eller andet. Og så har mig og Arne snakket om at lave et eller andet event, hvor vi går ind på et server og så bare raper dem alle sammen med Code Ownage. Det kunne være sjovt. Så hvis I har lyst til at deltage i det, så må I meget gerne det. Og nu har jeg glemt at tilføje min Twitter, men den hedder jeg er god til at stave. Kom nu. Twitter.com / hvor er du henne? Der. KDKHD. Ikke lige hvorfor den reagerer så langsomt, det er sikkert fordi jeg optager. Jeg har så 36 følgere nu. Så det er rigtig fedt. Det er jeg rigtig glad for. Men den kan I gå ind og follow, og så skriver vi et helt masse med Code Ownage, mig og Arne derinde og alt muligt. Så følg jer fri til at gå det ind, og følg hvis I har en Twitter. Det ville være awesome. Nå, til sagen. Jeg har en anden kanal sammen med en af mine venner, der hedder Kenneth Lübeck. Ham snakker jeg også om i min sidste video. Og vi har en Machinima kanal, hvor vi laver Machinima. Og i går der sad vi op to timelapses. Så det vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg redigerer. Jeg har et program eller en mod på min Minecraft, som der gør at den tager billeder. Man kan selv vælge hvor lang tid der skal gå i hver mellem gå imellem hvert det billede der bliver taget. Og lige de første videoer der har det været hver andet sekund. Men det man gør, det er at man starter herinde, når man går ind under for at få en ordentlig timelapse, så kommer man ind og preferences, og så kommer man herind, trykker du på editing, den står på 5,000, den retter du til enten 0,030 eller 0,060. Så kommer dine billeder til at sidde meget kompakt, hvilket får det til at ligne en film. Ja. Nu kan I se. Ja, nu lægger jeg lige. Ikke lige hvorfor. Weird. Så sætter vi kvaliteten ned. Sådan der. Det hjælper lidt. Men man kan få en lille idé om. Ja, sådan der. Det er god. Men den lægger lidt på grund af fraps, tror jeg. Men det er jo lige meget. Sådan der. Det blev lidt bedre. Men den stopper lige der. Det er meget underligt. Men jeg skal have klippet det her sammen, og så lægger jeg det op på min egen kanal. Jeg har en del billeder, jeg tror det er omkring 1000 billeder jeg skal have lagt sammen.
hvor vi bare flader ud og bygger og sådan noget. Bare nogle småtterier. Men det er nogle mange fede bevægelser, fordi det der mod, som jeg bruger, den kan bevæge sig af sig selv. Plus at man kun skal bruge en computer, men 2 accounts selvfølgelig. Med mindre, nej, jeg ved ikke, hvordan man kan gøre. Man kan sikkert godt gøre et eller andet specielt. Nu putter jeg lige alle billederne, som jeg har. Eller ikke alle, fordi der er rigtig mange. Og så putter jeg det lige sammen, og så skal jeg lige finde noget musik også på et eller andet tidspunkt. Men det gør jeg off-cam. Det var bare sådan, så jeg fik en lille idé om, hvordan jeg gør. Og hvis I har været her, eller hvis I var med fra Kode fra start, der startede jeg ud med at lave 2 timelapses af en kirke. Og lige nu kommer det ikke til at passe særlig godt sammen, fordi at der er så kort, eller nogle scener, der kun er 4 billeder i. Så det burde jeg have tænkt over dengang, da vi sad og tog billeder, eller hvad man kalder det. Jeg ved ikke lige, hvorfor den altid skal stoppe der. I kan se, det går meget, meget hurtigt. Så vi skal lige have fundet ud af, hvordan vi gør det. Men der er mange flere billeder endnu. Og det er sådan set sådan, jeg gør. Og så skal jeg have lavet noget, så det ligner det flasher mellem hver scene. Så. Men det var bare sådan en lille kort video, og en 1000 tak video for 1000 subs. 1000 subs, så snakker jeg om, kæft hvor er jeg træt. Fuck mig, det beklager jeg. Næsten 200 subs. Og jeg er rigtig glad for hver en af jer, det skal jeg vide. Og jeg er allerede meget mere aktiv end dem på min gamle kanal, som jeg havde sammen med Simon, hvor jeg har 500 subs. Men tusind tak, fordi I gad at se med. Og hvis I ikke har subscribet, så gør det endelig det. Fordi at jeres subscribe vil der blive sat pris på. Ligesom alle os andre YouTubere. Så tusind tak, fordi I vil se med.